Jeg har fandt lidt, jeg har fundet en heavy sniper. Surfer 7 sådan der, det skal vi ind og finde ud af. Ja, og jeg har også fundet en rapid fire SMG. Ja, jeg så en på Twitter. Det er lidt spændende. Den virker, den lyder voldsom. Men er det der, hvor der er en telefonboks sidst, hvor vi kunne finde ud af, hvor der, hvad der ellers var? Ja. Ja, okay, ja, der har jeg også været noget. Så man nemlig til at hoppe i container andre steder. Der er ikke, jeg ved ikke, om der er andre undergrundsbaser, men der er andre sådan steder, hvor der bliver teleportet frem og tilbage. Okay. Alright. Så jeg tror bare, missionen i dag, blandt andet, må det næsten være bare at hoppe i samtlige container, høstakke, alt hvad der vi kan finde. Ja. Yeah. Det er nok ikke en helt dum idé. Så skal vi til... Okay, det er måske langt til pladsen, men det er der, jeg fandt den. Der er ikke for langt. Så vi lander bare direkte ned. Vi lander lige hernede. Ikke? Der den er cirka. Der lander vi, og så går vi bare derned. Der bliver indgang. Nå, okay. Jeg tror, der er 6 forskellige indgange. Okay. Hvorfor? Ja, hvorfor? De skal ned i hemmelige sted. What? Der er en eller anden bedre end mig, der. Jeg satte selvfølgelig ikke på det våben. Fuck, kom før mig ham der. Nej. Holy, I am the coming, så jeg har det åben. Okay, kom over til mig. Wait. No, jeg har hoppet i den forkerte ting. No, lige i 2 sekunder. Okay, der er en teknisk timeout her. Der er en efter mig med et våben, så... Ja, der hopper jeg lige den rigtige ting der. Jeg er død. Ja, jeg står dernede. Han fik åbnet en kist. Åben kisten. Han får gode ting nu. Ja, det er lidt uheldigt for ikke. Han får... Er det en heavy sniper? Det var en heavy sniper. Ikke først. Yes! Nok. Tak. Og flere? Det kunne noget mere så. Jeg hører en glide. Nå, hvordan kommer vi så op igen? Det gør vi... Ja, der er en vej op her, hvis der. Nå, den her? Åh! Oh. Sneaky. Blend in with... Og så får vi containeren også. Her. Og så er vi ude. What? Det er Wailing Woods all over igen. Okay, kan du lukke ind igen? Hvorfor? Nej, han er lige hovedet på mig. Jeg vil sgu i ryggen. Nej. Jeg vil sgu i ryggen af en anden. Det der med, at hende der Maya-skinnet, at det bliver permanent, når man ændrer det. Så hvis man går ind og ændrer noget nu, så er det bare permanent. Ja, hvis du trykker bekræft. Så ja. Så du er stuck med det lort der? Nej, det er et andet skin. Som jeg betalt for, så er det kommet... Nej, det er snart kraftigt med det der, det har jeg også, så fuck det off. Det ligner 100% det her. Ja, nemlig. Ja, men blev det addet først? Ja, det gjorde det nok. Så man kan lave sådan en karakter, og så kan man, ja, bekræfte den. Så jeg er en karakter klar, sådan nogen, hvor jeg ender nok med at lave ændringer på en, men sådan en jægerpilot. Ja. Faktisk meget nice. Læg mærke til det, som jeg også lige fortalte sig. Hvad? Jeg kan ikke glemmes. Wow, første gang nogensinde Bimsen er højere level. Oh shit. Nej, det er faktisk løgn. Han var også højere level i sidste sæson. Ja. Det er rigtigt. Lige starten. Første dag. 25 levels købt, mate. Du kan akkurat lige level 100 det sidste. Det er skidegodt. Ja, det er jo. Lige da jeg ramte 100 lukket, jeg spiller. Jeg spiller ikke engang gamet færdig. No. Du kan ikke komme herud. Når du blokerer for mig, jeg blokerer for dig. Niks, fordi jeg har våben. Så kom igen nok. Jeg blokerer, ja det er mig som det er, der blokerer for hinanden. Skide godt. Nå, tilbage til Pleasant. Going down. Going to use. Så jeg var efterladt herinde. Ja, hyg dig Bømse. Åh, fuck. Jeg var lige ved at dø til en bot. Åh, der er en hernede. Hvor er det faktisk henne? Men der må jeg ikke se. Jeg er lige ved at scanne en person, så jeg kan få noget liv. Ja, det er en bot. Åh! Okay. Er du good? Nej. Yep. Okay. Hvad har du fundet? Ja, det er jo lidt spændt. Bimsen ved. Ej, ja, det var til et andet hold! Nå, okay. Jeg har fået en heavy sniper og en rapid SMG. En af dem. Mange tak. Det vil jeg simpelthen give. Ja tak. Der er en kiste. Den kunne man jo tage, men... Og der er masser af tid på det kort. Jeg har godt taget den kiste. Han har ramt 90 fjold. Ind i midten.
Rush ham! Det er så fint, okay. Jeg er væk ham. Nice. Der er en mere. Nej, det er en pico. Nå, det er din kø. Nej, what? Det er min decoys. Det er ikke min nate. Gamesa! Nu igen! Jeg troede, det var vores nate. Ja, men der var jo andre nates også. Åh, oh, jeg blev lige blevet punet. Jeg er ved at rest Bimse igen. Bimse! Det er jo tredje gang, det der. Jeg no-scope ham. Fuck are you? Jeg skal redde Bimse. Er det kun en? Ham no-scope jeg også. Han er bag dig. Fuck. Han er stadig... Bimse, nu lander vi dernede. Nu lander vi på tanken. Og så får vi lige et våben, og så går vi derned. Det er simpelthen der, jeg lige følte, at jeg kendte planen. Nå. Jamen altså, kan du ikke læse tanker eller hvad? Nu tager vi lige den rigtige her. Så går vi. Man kommer helt ned. Ja, jeg har en pump. Nej, Bimse, nej! Nej, Bimse! Du skal ikke nakke ham, jo! Vi skal bruge ham! Hvis han dør nu, der Bimse. Der er mange her. 3-4 forskellige. Ja, sjov. Med en. Okay, så tager jeg ham her. Så nakker jeg ham her. Jeg tager ham i stedet for. Go, go, go. Giv mig en heavy sniper. Giv mig en heavy sniver. Giv mig en heavy sniper. Come on. Giv yeah. Den. To. Okay. Ja, der er to. Oh. Der er nogen hernede. Yep. Okay, jeg kan ikke smide noget. Det færre ham her. This is my duty. Åh, oh, jeg vil gerne snart have en shotgun eller noget. Jeg skal nokkes, mens jeg har en fucking AK. Nå, men alle de der baser oven på jorden. Der står der shadow ved dem alle sammen. Eller det der andet med der. Nej, der er også en af dem, der er ghost. Katten er ghost. Ja. Jeg troede bare, det var sådan alle, det var heldigt. Jeg troede, de har fundet os sejt. Det er også, det er godt gjort, synes jeg. Det er cool ja, nok. Den var du næst. Nå, skal vi også... Har du taget sløbtrucken, Saki? Nej, vi går ud og henter sløbtrucken. Okay. Det er fandme godt. Nå, så er der dobbelt heavy snipe kørende. Yeet. Åh, de har... De rammer, de skader ikke. De forvirrer bare. Jeg har kastet decoys også. Jeg er ikke super mange mats. Der er et hold bagfra! Nå, det er en. Ej, vi er det godt, Pimse. Jeg kan være mats. Jeg kan ikke lute den der. Han er virkelig... Lige her. 21. Ja, jeg kan lade mats. Han skulle bare først. Virkelig lov, jeg giver mig 70 damage. Se en skraldespand. Fuck zonen, vi hopper i den. Eller en høstak, eller en... Og høstak virker de også. Til det. Nej, det ved jeg ikke, men... Jeg tænker bare, alt hvad man kan gemme sig i. Ja, det er nok rigtigt. Ja, lad os prøve det. Den legendskin alle sammen. Ja, lead agent. Det er rigtigt. Jeg går det med, at det er legendskin, du. Det er simpelthen... Der var okay. Han nokkede en af dem helt oppe. En, der prøver at gå op efter restet. Det skal han ikke have lov til. Kan vi dobbelt heavy snipe? Jeg er i vand, så det ved jeg ikke lige, godt der fungerer. Ham det i... Hvordan er han ikke ud igen ham her? Han er inde i min boxjump bar! Ja, og ham her, han havde fået poppet med i mellem som har. Tog du bare en tilfældig dans hver gang? Nej, det er mit spændende mit. Nå, okay. Der er også toiletter her. Altså, der må være et eller andet her, siden der er boys. Hvor er toilettet, kan jeg? Lidt længere frem. Jeg prøver lige at tjekke om den her. Der er ikke noget med den, vel? Nope. Okay. Kom, Ings. Jeg prøver at risk min agent der. What the fuck? Det er agenterne, de riser. Yeah! Where are we going? Vi er under jorden. Fucking hell. Okay, deep dark secret. Det må den sådan have været. Det var, at de har smadret den efterfølgende også. Oh my god. What the fuck, han er ikke død? Det var bedre forhold, men jeg fik også en. Hvorfor han ikke død ham her? Jeg har ham tre gange. En, der er en, der sidder og racer her. Ja, yeah, okay, kom nu. Nej, han gik ud. Han skal godt til fight. Noise. En vader. Ikke den sidste. Hvad er den? Ja, der kommer en mere.
Så... Ja! Det er lort. Det synes jeg også. Det er ude af zonen, det her, mate. Oh my god. Hølle, hølle. Ah, 22 HP! Oh my god. Ja, og den er mute, den emote der, mate. Det virker ikke. Skal vi prøve at lande der? Jeg ved ikke, om det er godt. Det kan vi godt. Det kan vi godt. Vi kan vel bare lande der og så sende ned i den der bunker. Hvad skal jeg for min lyd? What? Ja, på den. Det er spændende det her, jeg kan næsten ikke køre en skid. Det er ligesom jeg er under vand hele tiden. Kun er druknet. Oh, altså det er, ja, det er skide godt. Hvad så, mate? Banker, banker på. Og der er også kister. Er nok. Double heavy sniper. Åh, hvor skal du? Wait, der er ikke. Hvor er der sådan en kiste den? De havde der en, så må der være en hernede et eller andet sted. Vi er blevet skammet. Nej, her. Nå. Double heavy sniper. Det var kun en. Nå, så tager jeg den her mærkelige SMG her. Okay, så det virker som alle de steder, hvor der er agenter, der må der være en eller anden form for underjordisk base. Eller et eller andet i den stil. Ja, for de beskytter den med noget. Ja. Men ved vi, om der er det andre steder? Ja, jeg er ret sikker på, jeg så Jesper spille, og en af de huse der her mellem Sweaty, Holly og Salt, jeg kan huske, hvem det var, at der var der en, hvor der var beskyttet agenter. Det er laser. Nice. Blow. Knock. Var der fløjen mere? Hvad? Vi har døde nades. Ja, jeg kan ikke rigtig høre dem. Her, okay, så kan jeg se. Der er ingen traps lige under. Fuck. Der er ikke flere skud i den. Jeg skal vise dig mit spil, det var forfærdeligt det der. Den her måske. Nej, det kan følge mig ind i Holly, det var ikke den, okay. Med skraldespanden. Let me in. Heller ikke skraldespanden. Se, nu headshotter den mig igen. Det føler du ikke har. Du skal bare outfit på, Bimse. Så er vi alle sammen gode. Nå, man skal bare gå hen. Okay. Man skal slet ikke... Er det inde i huset? Ja, den er bare i mands. Der er ikke en hemmelig base. Noget vest. Han går ind i en de der han kommer her ved os. Han gik ind i det toiletskur. Ja, han er lige nedenunder. Op igen. Han er nede med mig. Han er knocked. Kommer. Der er nogen rundt ind. Ja, det skal du prøve at kigge ud. Okay, one shot mig bare. Wait. Okay, ja. Kom her. Ej, han er klar okay, på den. Well, det kan man bare. Okay, well, det fik mig langt væk. Der er sådan en kiste et eller andet sted. Er der ikke det? Jo, der er det her. Hey, vis, nej, ha. Yeesh. Så nogen, der finder noget bedre end en grå pump. Så må jeg... Hej! Må jeg gå lige til det? Nogen, der kan forklare mig, hvordan min kasse ikke går i stykker af det her. Nå, jeg kan høre folk, der er fejlet ind på midten. Ah, så når han lige præcis at bygge en væg. Okay. What? Ja, han er på controller, ham der. Det er jeg krat i mig også. Han er knocked. Oh my god, de laser alle. Ja, vi er en controller lukket. Det er sindssygt, dem der. Og de skal bare ind. Han skal bare ind, ham der. Han, okay. Mate, chill out. Han er ildhubbet ham hernede. Nej, hvor han heldig. Ja, har jeg gjort det, mate? Han er hyggeligt, der er på controller. Ja, men det er nogle del af dem der. Nej, nice. Kommer. Fuck, de går bare... De... Hold kæft, de skal bare ind, skal de have. Hold da kæft. Skal jeg bygge ud i en væg og sådan noget også? Oh shit. Fordi så kan vi gøre sådan det oppe af vores egen væg. Nå, okay, okay. Men det synes jeg er en støvfæng, hva'? Men du styrer bare, det er fint nok. Yep, jeg tager lige kontrol her. Yep. Oh. Wait. Nemt. Hvad så? Det er spændt.
Open up. En ramt, men han er han sgu andet. Død, død. Fly on the wing of love. Fly, baby, fly. Tag træet. Ish. Ah, okay. Det fungerer. Min shotgun fed ingenting. Nice. Okay, den skyder hjernen død hurtigt, den her skar. Åh, oh, en død. Andam, den anden. Han er ikke noget skørt. Han er ikke noget skørt. Han er nok. Han lander over. Nå, der er. Åh, jeg var skudt. Åh, shit. Hvorfor er der så mange, der bare laser? I don't like it. Jeg kan være skudt igen. Sige det der. Fuck it. Ja. Hvor fanden er det der han fra? Ja, han er over. Du er han redde sig. Han er nok. Die. Han er floppers. Der er han nakker dig. Han er lige inde i boksen ved siden af mig. Han er minier. Det var ikke det er også godt fyr. Fuck, han har meget liv. Højha. Fuck, han har meget liv. Han har sikkert også bare mest fisk på sig, ligesom hans mate. Huh. Da jeg er ked af, at jeg lige nakker dig, Vimsen. Det er undskyld. Fuck. Fuck, der røg meget ved den ene rocket. Alt det er for sødt. Hvordan fanden røg du så meget ved én rocket? Holy shit. Ej, det forstår jeg ikke.